I sidste episode sluttede vi togtet for 2019 med at flyve fra Korfu til Berlin og derfra hjem til København. Heron havde vi sat på land på fastlandet lige over for Korfu. Så ses vi igen til næste år. Men som så mange andre gange kommer vi til at ændre vores planer. I starten af januar rejste Daniel, Emily og Luva til Hongkong. Efter et stykke tid fortalte de om en ny smitsom virus. De kinesiske myndigheder var tydeligvis bekymrede. Men det var de danske ikke. For at indføre tilfælde af coronasmitte, men vi kan snilt håndtere det med det beredskab, vi har i Danmark. Man skal da ikke være bange. 14 dage senere lukkede statsministeren landet. Velkommen til endnu et pressemøde her. Den næste måned så vi ingen andre mennesker. Men så aftog epidemien. Restriktionerne blev lempet. Grænserne blev åbnet. Det blev igen muligt at rejse ud. Grækerne havde klaret epidemien flot. I midten af august fortsatte vi så vores togt, og for en sikkerheds skyld tog vi en test, før vi tog afsted. Så er vi kommet igennem sikkerhedskontrollen i lufthavnen. Det er sgu nok den hurtigste sikkerhedskontrol, jeg nogensinde har været igennem. Hvad siger du, Pia? Der var 6 mennesker i det hele. Ja, og så os. Ja. Vi ses. Η μάσκα ή οποιοδήποτε καλύματο στόματος είναι υποχρεωτική καθ' όλη τη διάρκεια της κρίσης και πως ο ατομικός σας εξαρισμός χρειάζεται να παραμείνει κλειστός. Οι συνάδελφοι Vi blev udtaget til test i lufthavnen i Athen og blev testet, selvom vi kunne fremvise en negativ PCR-test fra Danmark. Nu havde vi pludselig travlt og nåede lige præcis vores næste fly. Vi fandt ned til havnen og tog en af de sidste færger over til fastlandet. Det sidste stykke vej kørte vi i taxa, og da vi nåede frem, havde vi rejst i næsten 12 timer. Da det blev morgen, gik vi ned til Heron. Det er sådan lidt spændende, når man efterlader sin båd et fremmed sted og rejser hjem, og så kommer tilbage til den. Jeg er altid spændt på, om den nu er der. Og det viste sig, at den var. Og nu har Heron her altså stået på land her i 10 måneder. Og det har den gjort på grund af coronavirusen. Men nu skal vi have søsætning. Og det er lidt spændende, fordi det foregår med sådan lidt specielle systemer, vil jeg sige. Så kommer der så et stykke båd hen ad vejen. Søsætningen gik fint. Vi startede motoren og fandt en plads i marinaen. Og nu ventede der en overraskelse. Der har været rigtig meget vand i båden. Nu skal vi til det allermest ulækkere af det hele. Fordi hernede under, der ligger der en hel klave af fluer. Nu lukker vi op her. Så vi, om Pia får et chok eller hvad. Og det er egentlig bare. Skyld mig at tage den der. Er det ulækkert? Ja, det er pisse ulækkert. Jeg må tage den der. Det er noget kaffe. Det er noget kaffe. Det er noget fluer, mand. Det er så ikke fysisk, hvor det er ulækkert. Der er også fluer. Det er ikke så mange. Jeg tror, det kun er fluer, det der. Hvad er det her? Det er noget... Staniol. Staniol, det er og colaen. Hvad er du lyst til at drikke den? Det kan jeg ikke sige. Og jeg tror, det var fluer, det der. Det er ikke så fedt. Nå ja, tænker vi så nogle gange. Men det var så ikke den eneste overraskelse, der ventede os. Kan vi regne ud, hvor vi er henne nu? Det er lidt svært, men vi finder os på Port Authority. Ej, lad mig starte helt forfra. Det skete sådan, så i dag der har vi opdaget, at der er stjålet en forfærdelig masse ting fra båden. Ja. Og det er jo en forsikringssag. Og forsikringsselskabet de siger, at vi skal anmelde tyveriet til politiet. Og det er så det, vi er i gang med nu. Og det er, for at sige det mildt, temmelig kompliceret. Ja. Først så har vi ringet rundt til forskellige instanser, og så er vi så blevet guidet hen nu til noget, der hedder Port Authority. Og der har vores gode ven Barbis været så flink og skaffe os en chauffør, som har kørt os hele vejen herhen.
og som hjælper os med det her sag. Men man må sige, det er en på opleveren, det her. Du filmer her. Okay, Pia, du har fået masken af, kan jeg se. Ja. Hvor har du været henne? Jeg har været inde hos havnepolitiet. Der tog jeg ind sammen med dig, og så sad vi bare og ventede, og så blev vi hævet ind en efter en. Men meget trist, vil jeg sige, og meget autentisk på en eller anden måde. Det var, at mens vi sad der, så kom der 5 flygtninge ind fra Afghanistan. I håndjern. I håndjern. Ganske unge. Den ene var 14. De var mellem 14 og 19 år. Det var sgu ikke så godt. Jeg følte ikke rigtigt, at det var sådan helt rigtigt. Vi fik sat vores problemer i perspektiv, kan man sige. Endelig lykkedes det os at komme afsted. Hvor tager vi hen nu, Pia? Nu tager vi til Korfu. Segovia, vores skole, Brohavn. Ja, og der er en masse ting, vi skal have ordnet. Der er en masse ting, det er simpelthen... Vi mangler jo alt det, der er blevet stjålet til en start, og så ud over det, så finder vi jo hele tiden nye ting. Jo. Og ja, vi blev ved med at opdage ting, der manglede. Har lavet skærtelsensmalsen færdig i går, troede vi, fordi nu kan der da ikke være mere. Så skulle vi lige flytte vandet, vi havde stillet her, og så få plads til det. Og så er der lige noget, der er klippet af, og hvad må det er. Det er vores inverter, som er hængt der på væggen. Kan man godt se. Den er simpelthen bare lige blevet for et kort, og så skruet ud. Et par dage senere påmønstrede Lars. Vores gamle boatmate. Vi har faktisk haft båd sammen i hvor lang tid, Lars? Hvor længe siden? Hvor lang tid vi havde det? Hvor lang tid siden havde vi det? Det er 15, 17, 18 år siden, tror jeg så. Ja, vi startede i 2004 og sluttede i 2006. Nå. Og 2016 også. Jo, 2010. Det er 6 år, ja. Ja. Men Lars, han har rigtig taget fat her, og har vi et efterbillede her. Det er simpelthen blevet så flot. Efter at banditten har brudt ind og lavet lugen stå åben, og det simpelthen har stået som en sauna herinde om dagen. Og hvad det så har været om natten, det ved jeg så ikke. Det har været endnu en begivenhedsrig dag ombord her på Cirkus Æren. Jeg fik lavet en endelig opgørelse til forsikringen. Og så i eftermiddag, så skulle vi hive pumpeflåden op. Og hvad sker der? Da Lars kommer med flåden, så indeholder den fandme ikke andet end tæpper og puder. Men nu har vi så fundet dem. Det er jo nu har vi det gode. så fundet dem, det er det gode. Vores italienske nabo havde måbende fulgt med, da vi opdagede, at dingien var blevet stjålet. Oprevet fortalte de, at der også var blevet stjålet fra en af deres venner, og en mand var blevet set på bådpladsen. Men det var ikke slut med overraskelserne endnu. Nå, drenge. Nu sidder vi i en bil. Er det en taxa? Nej, det er en politibil, tror jeg. Det er simpelthen så kompliceret at sige det her. Vi er nødt til at lave en helt speciel historie om det. Mens vi havde været hjemme i Danmark, var der blevet parkeret en autocamper på en plads bag Heren. Kunne det tænkes, at manden, vores italienske nabo fortalte om, havde boet der? Måske havde han efterladt nogle af vores ting i camperen. Vi fik tilladelse til at gå ind i den, og ja, men sanden. I en skuffe fandt vi noget af det bestik, vi manglede. Vi ringede igen til politiet. Politiet kom hurtigt. De foretog et par afhøringer, og så tog de os med på stationen, hvor vi afgav en forklaring. Og det er nogle lidt knap så flotte forhold indenfor i hvert fald. Listen over stjålne genstande, eller effekter, som vores forsikringsselskab kaldte det, var lang. Og tyveriet kom til at præge os et stykke tid. For det første blev vi ved med at opdage ting, der var forsvundet. For det andet måtte vi bruge tid på at genanskaffe det mest nødvendige. Og for det tredje var den ene af vores 2 forsikringsselskaber temmelig besværlige at have med at gøre. For det fjerde føltes det krænkende at vide, at et vildt fremmed menneske havde gennemrodet vores personlige ting, og nu sad et eller andet sted og spillede på Karls guitar, lyttede til musik på vores højtalere, lyste med den gode pandelygte ud i mørket, eller spise med noget af det bestik, vi havde fået i bryllupsgave. Men nok om det. Vi var i farvandet omkring Korfu, og ville gerne sejle længere ned sydpå, ned til de sydlige Ioniske øer, som mange havde fortalt så begejstret om. Ja, så lykkedes det som side at komme afsted. Og vi kan se, at vi har den gamle Korfu-by der i baggrunden. Og hvad er kursen lagt mod, Pia? Lakker. Ja. Bugten på Praxis. Ja. Det var den, vi ikke nåede sidste år. Nu prøver vi med Norden i år.
Og i år nåede vi så til Laka, der er den næststørste by på den lille ø Paxos. Den ligger inde i en bugt, hvor den hvide sandbund giver vandet en nærmest magisk turkis farve. Det med at lægge for anker har vi ikke været så gode til, blandt andet fordi vi ikke har haft et godt nok anker. Men for et par dage siden der købte vi et helt nyt, et Rokna-anker, som er rigtig godt. Det skulle være rigtig godt. Nu kan vi se et billede af her, hvordan det har simpelthen boret sig ned i sandet. Det er lidt sjovt at se. Fuldstændig som det skal. Så er det farvel til Laka Bay, hvor vi har badet og været på café og badet igen. Nu tager vi ned til Gaios. Og fra Paxos sejlede vi så ned mod Lefkas. Strengt taget er Lefkas ikke en ø. Den adskilles nemlig kun fra fastlandet af en kanal, der blev gravet af korinterne år 650 før vores tidsregning. Så er vi endelig kommet ind til Broen åbnes hver time, og da den var gået op, sejlede vi ind på kanalen. Da vi var kommet ud af kanalen, sejlede vi ned mod Meganisi, der ligger mellem Lefkas og fastlandet. Meganisi er ikke ret stor. Man har mange fine ankerbugter, og blandt andet derfor er øen populær blandt lystsejlere. Ja, det er jo så her på den lille græske ø Meganisi, en af de mange bugte, der har vi ligget i nat. Heroppe kan man fornemme, at der er nogle stier. Der kan man faktisk gå øen rundt. Og det, også nogle af dem går op over toppen, så man kan se ind på den anden side af de andre bugte. Herinde der ligger der så 2 forskellige tavernaer. Det er ret specielt, og vi spiste der i går aftes. Og det bliver så også her, at vi skal fejre på min fødselsdag og skal have fødselsdagsmiddag i aften. Det der er anderledes. Det er så her, båden er pyntet på fødselsdagen, og det var også her i formiddag, at der kom en gummijolle sejlende. 3 danskere for 3 andre. Jeg har lige fået en besked fra en af børnebørnene, der har sunget og fortalt mig en historie, så jeg sidder og hygger. Ej, hvor er I søde. Vi har kun mødt få danske både, siden vi forlod Danmark. Men i Grækenland var det anderledes. Her mødte vi en dansk båd næsten hver dag, og i Abbeleike Bay lå der pludselig 5 danske både. Om aftenen holdt vi så en danskeraften på tavernaen. Efter et par dage forlod vi den lille bugt og sejlede ud i det godt beskyttede øhav for at finde en anden bugt. Vi sejler i det, man kalder hjertet af det Ioniske Hav. Og den ø, vi kan se dernede, det var den ø, Onassis ejede, og som vist nok nu ejes af en af hans børnebørn. Det siges, at man skal ikke prøve at gå ind der, så kommer der bevæbnede vagter og smider en væk. Så det har vi ikke tænkt os at gøre. Så er vi kommet til Sivota. Den ligger inde i en lille bugt. Der er en hel del tavernaer i Sivota. Flere af dem har egen ponton. Her er adgang til vand, elektricitet og toilet og badefaciliteter. Det er gratis at ligge der, men det forventes, at man spiser sin middag på tavernaen. Som nu for eksempel Taverna 12 Gods, hvor man kan læse lidt op på den græske mytologi, mens man venter på serveringen. Vi blev i Sivota i næsten en uge. Derfra sejlede vi lidt op langs kysten og tog en smuttur tilbage til en ny ankerbugt på Meganisi. Så er vi på farten igen. Det
det var sådan en lille smule for hurtigt i forhold til vores planer. Vi havde tænkt, at vi skulle blive her et par dage og ligge inde i de der små bugte. Men der har været, vi har fulgt på vejrkortene, at der har været tegn til, at der kommer en storm, der går syd om os. Og nu bygger den sig op til en midikane, kalder de det. Og nu kommer den også måske nok op i det her område. Så nu er vi så på farten videre for at finde en havneplads, hvor vi kan ligge godt og trygt. Problemet er bare, at det gør alle de andre også. Så alle er på vej over for at finde en havneplads. Og de nærmeste sikre havne, vi har her, de er booket. Men nu tager vi alligevel og stikker næsen ind i den første, vi kommer forbi. Og hvis ikke det lykkes, så har Karl fået booket en, der ligger små 20 sømil herfra. Det skal nok gå. Og det er først i morgen, at det både lykkes. Og så er det jo heller ikke sikkert, at den når herop. Men lad os se på det. Vi har ventet hele dagen på, at stormen eller medikanen skulle komme. Og det ser ud til, den gør nu. Så vi har forberedt os rigtig godt. Vi har lagt fortøjninger ud til klampen på midten af båden. Lagt fender imellem, så det kan stå og fjeder lidt. Og så har vi sørget for at trækket på de agterste ikke er for hårdt. Og ja, hvad er der mere at sige? Kan vi ikke gøre så meget mere andet, end at vente på, at medikanen kommer. Og forhåbentlig ligger vi godt, når den kommer. Den skulle stå i øjeblikket i den retning, vi kan se der. Men ifølge vejrudsigten skulle den komme derfra, når den kommer. Men vi får se. Nu har det regnet et par timer. Og vinden er så småt ved at ændre retning. Vi er ved at gå i sydøst nu. Medikanen den kom tidlig i morges mellem ved 5-tiden, hvor det blæste omkring en 15-16 meter per sekund. Men det føltes meget trygt at ligge der, det var helt okay. Og så tog den af. Klokken den er nu knap 11, og det har været stille nu i en 4-5 timer. Så vi håber på, at det ikke bliver kraftigere end det her. Og så er det jo gået godt. Så kom anden omgang af vores stormvejr. Nu er det der holdt op med at regne. Det er der varmt. Og folk kommer ud på broerne og har travlt med det ene og det andet. Og det var så det sidste, vi mærkede til Jarners. Vi havde været heldige. En sne sømil længere sydpå havde det set helt anderledes ud. Næste morgen var Jarners helt væk. Vi forlod vores plads i Kleopatra Marina for at sejle tilbage til Mykonos, som vi var kommet fra. Men det er vi så ikke alene om. Det er sådan en helt armada, der skal tilbage. Vi fandt ind i en af de andre bugter på Mykonos. For første gang i Middelhavet lå vi med stævnen mod land, og det var ikke så tosset, for nu havde vi udsigten over den lille bugt fra cockpittet. Der er sket mange usædvanlige ting her på toptet for 2020. Og en af de mærkværdige ting er, at det har blæst meget. Og nu siger vejrudsigten, at der kommer rigtig meget vind på lørdag og på mandag. Men til alt held, så ligger vi et kanon godt sted, hvor vi kan blive liggende lige så længe vi vil. Porto Spilia her, den ejes af kommunen, men den drives af tavernaen, der også hedder Porto Spilia. Og ham fyren, I kan se dernede med den røde kasket, det er Barbis.
Og Babis, han agerer fuldstændig som om han er havnemester. Det er jeg slet ikke. Han ejer Savernaen. Men det er blevet til, det er ham, der bestemmer, hvem der skal ligge hvor. Man skal spørge ham om lov, hvis man skal have lov at ligge her. I nat der havde vi en tordenstorm. Der var ikke så meget vind i den, men hold kæft, der var regn. Der faldt 4 cm. Og det regner også noget her. Så vores dinge var helt fyldt, er helt fyldt med vand. Det kan vi bare se her. Bunden rejser. Og i dag der skal det fortsætte. Og nu samler det sig deroppe og kommer ind over. Men uvejret gik over, og uden vi egentlig rigtig lagde mærke til det, blev vi en del af miljøet i den lille bugt. Så lægger færgen til. Der er en lang kø her med folk, der skal biler, der skal med. Så sejler den herfra til Nidre. Og så kommer Skorpio. Vi var kommet ind i oktober. Anden bølge af coronaepidemien var begyndt i det meste af Europa. Der var allerede indført skrappe restriktioner i flere lande. Fly begyndte at blive aflyst, og vi begyndte at blive nervøse for, om der ville blive problemer med hjemrejsen. Det var på tide at afslutte årets togt. For anden gang lagde vi kursen op mod Preveza og Actio, hvor Heron skulle stå på land for vinteren. Til Preveza, som ligger på det græske fastland, og det vil sige, at vi er ikke længere på de Ioniske øer. Vi bor omkring 20.000 mennesker her i Preveza, som er en stor turistby. Men coronaen har altså sat sine spor her for de fleste af bordene. Vi er jo, som man kan se her, fuldstændig tomme. Vi brugte en uges tid på at række af, pakke sammen for vinteren og se lidt af Preveza. Og så blev det tid til at få Heron på land. Vi sejlede den korte strækning over til Actio Marina, der er en af de 3 meget store bådpladser over for Preveza. Så blevet landkrabber, og det er måske meget. Sådan der. Sådan der. Og det er Der er ret meget vand. og det er måske meget godt, fordi det er et forfærdeligt uvejr derude, hvor det regner, og det tordner, og det blæser, og ja, vi ligger bare her i ytteren. Jeg sidder her og spiser, og hvad er det, vi får, Pia? Vi får grillet vækstbundet, Ja. grillet octopus, og så får vi sådan nogle kartoffelkroketter, der er vores specialitet. Ja. Og det der, det er nogle sardiner i marinade, anchois i marinade. Og så har vi spist grillet feta med honning og Meget lækkert. sesam. Der var et par dage, til vi skulle flyve hjem, og vi lejede en bil for at se lidt af området omkring Preveza. Vi er i byen
der hedder Nikopolis, som ligger ikke ret langt fra Preveza. Og byen den blev anlagt omkring 30 år før Kristi fødsel. Og det blev den for at markere, at Caesar Augustus han havde besejret Antonius og Kleopatra i et søslag i bugten, der ikke ligger så langt herfra. Og byen den talte altså næsten 1.500.000 indbyggere, da den blev grundlagt, eller efter den var grundlagt. Og så pludselig så blev den forladt. Nu står der bare nogle ruiner tilbage her. Temmelig besynderligt. Vi kørte videre op langs kysten, som vi var sejlet ned langs et par måneder tidligere. Nu er vi på en helligdom eller et tempel, som formodedes at ligge ved indgangen til Hades, som var dødsriget i græsk mytologi. Og her der kom folk simpelthen for at kunne tale med de døde. Og så indlogerede de sig og boede her noget tid, og så fik de mulighed for at tale med sine efterladte. Eller ikke efterladte, men mulighed for at tale med sine døde. Og hvad var det specielt, de talte om? De talte om, at man mente, at de døde de kunne forudsige ens fremtid. Så det var det, man kom for at høre, hvordan ens fremtid den var. Der er også en masse store krukker, som man har restaureret. Og det var, når man kom for at indlogere sig her på templet, så havde man offergaver med. De blev så lagt i de krukker der. Hvad kunne de så typisk bestå af? Det kunne bestå af hvide, og det kunne bestå af forskellige andre fødevarer og sådan noget. Så er vi taget til Bonitsa, og her skal vi have frokost lige om lidt. Og så skal vi tilbage til værftet og tjekke alt der i orden her til det allersidste. I Actio Marina, der er så langt, så man næsten ikke engang kan gå fra den ene ende af pladsen til den anden. Jeg ved ikke, hvor mange både der står, men der står virkelig mange. Og der er uden at være en forfærdelig masse både, og der skal guder rundt. Og så blev det tid til igen at sige farvel til Viron. Så er tiden kommet til at tjekke ud for rummet. Så vi tager lige en sidste kigger her over det hyggelige Grækenland. Ja, så kom vi til dagen, hvor vi skulle rejse hjem. Og her sidder vi i Preveza Lufthavn og er tæt på at være de eneste. Og hvorfor så det? Ja, det er ganske enkelt fordi, at lige netop i dag har strækker flyene i hele Grækenland. Både dem, der skal ud, og dem, der skal ind. Så ja, det bliver spændende at se, hvad der kommer ske mere. Men vores flyselskab tog sig rigtig godt af os. De sørgede for transport og hotel i Lefkas, og næste morgen kom flyet så. Så går der omsider hjemme af. Og ligesom sidste år fløj vi til Berlin. Ja, hvor vi siger skål. Det tror jeg nok. Og så blev det omsider tid til at flyve hjem til København.